Hej, det er Jesper fra jesperbergstrøm.com. Jeg håber, du har det godt. Så jeg er lige kørt ned i Nordhavn her, og for at få noget frisk luft, jeg har lige været op og træne i fitnesscenteret, og nu vil jeg lige lave en pep talk, fordi den anden dag, der postede jeg på min Facebook et opslag, hvor jeg spurgte om, hvad folks personlige udfordringer er, og hvad de synes, der optager meget i deres liv i øjeblikket. Og en af de ting, som jeg fandt ud af, der optager mange, det er det der med, hvad nu hvis ting går galt? Hvis jeg gerne vil starte min egen forretning, hvad sker der så? Hvad hvis jeg skal lave en præsentation? Hvad tænker andre mennesker? Hvad hvis der er noget, jeg gerne vil, som der ikke falder i god jord hos andre? Og det der med, at mange mennesker, de tænker rigtig meget over, hvad andre mennesker tænker, og hvad de nu forventer om. Det kan være det samme, som hvis man er lidt bange for at stille sig op og tale i en forsamling, eller hvis man skal lave et foredrag, eller en workshop, eller man skal holde en tale, eller hvad det kan være. Så er der rigtig mange mennesker, der tænker meget over, uha, tænk hvis det ikke er godt nok, tænk hvis jeg ikke er god nok, tænk hvis jeg ikke skal huske, hvad jeg skal sige, hvad hvis jeg bliver til grin, og hvad er alle andres forventninger. Og det er meget spændende, fordi det har jeg faktisk også selv, så skal ikke få det ikke til at være løgn. Jeg laver jo omkring 140 foredrag om året, det er jo en del, så det vil sige, at jeg kommer jo rigtig meget rundt. Jeg sætter mig lige ind i bilen her, for det blæser ret meget. Men jeg kommer jo rigtig meget rundt og laver en masse foredrag og workshops og opgaver osv., og det er sindssygt spændende. Men det skal der ikke være nogen hemmeligheder. Jeg synes da også ofte, at det kan være svært med de der tanker om, hvad nu hvis det ikke er godt nok, og hvad tænker folk. Og jeg får jo også præstationsangst, hvis man kan kalde det. Og det er meget naturligt, og det skal du bare vide, at det har noget at gøre med, at vores hjerne, den er jo lavet til at overleve, så der er jo nødt til meget, meget ofte at tænke worst case, og hvad nu hvis det går galt, og hvad hvis jeg ikke er god nok, og hvad nu hvis, og en stor del af vores tanker er negative og uhensigtsmæssige, så tanker, der egentlig ikke hjælper os med at komme derhen, hvor vi gerne vil, det er et overlevelsesinstinkt fra naturens side at tænke pessimistisk. Så det er meget naturligt at få de her tanker, men der, hvor at det bliver interessant nu, det er jo, at en ting er, at du får en tanke om, hvad nu hvis det går galt, eller hvad hvis jeg ikke er god nok, eller hvad tænker de andre, eller hvad har de andre af forventninger. Det er den ene tanke. Den anden tanke, det er, hvordan du tolker det. Fordi det, der er interessant her, det er ikke det nej i sig selv, du måske får, når du ringer til en potentiel kunde, hvis du skal ringe Canvas. Det er jo ikke det nej, du får, eller at folk måske ikke synes, du er god nok, eller at de måske forventer noget af dig, når du står op på scenen eller foran andre. Det er jo ikke det, der er problemet med sig selv. Det er jo ikke det nej, man får, når man ringer. Eller hvad. Det er ikke ordet nej. Det er heller ikke problemet med sig selv, at du skal gå op og tale foran andre og stille dig op. Og fordi du kan jo godt sige alle de ting, du gerne vil. Det kan du jo godt derhjemme, når du sidder alene, eller sidder sammen med dine bedste venner, eller veninder, eller kollegaer. Men når du skal performe det foran andre, så får du et problem. Så det er ikke det at gå op og gøre noget i sig selv, der er problemet. Det er heller ikke det at få et nej. Det, der er udfordringen her, det er, hvordan du tolker det at få et nej. Eller hvordan du tolker det at stille op foran andre. Fordi et nej betyder bare nej, når du ringer på telefonen til dine kunder, eller når du stiller dig op foran andre, så kan det godt være, at du tror, at de tænker en ting, men det er dig, der tolker, hvad de tænker. Fordi det ved du jo ikke. Du ved jo ikke, hvorfor folk siger nej i telefonen. Du ved heller ikke, hvad folk tænker, når du står foran dem. Så det, der er interessant her, det er jo, hvordan tolker du de ting, du kommer ud for i dit liv. Og det er det, der styrer alt, hvad vi gør i vores liv, det er, hvordan man tolker det. Man kan tolke, når man ringer på telefonen og skal ringe kunder for eksempel, så kan man tolke et nej som, oh nej, jeg er nok ikke god nok, jeg er nok for anmasende, der er nok ikke nogen, der kan lide mig, og hvis den her kunde siger nej, så siger alle de andre nok også nej, og så siger alle de andre fremadrettet nok også nej, og så bliver jeg fyret, og så mister jeg mit job, og så kan jeg ikke få nogen penge til mig selv, så skal jeg på dagpenge, og så bliver jeg gammel og ensom og får fire katte. Altså, du kan jo spinde en tanke, så langt du gerne vil. Du kan også sige, jamen nej betyder bare nej, det betyder bare, at den person var ikke interesseret, det har ikke noget at gøre med mig som person, jeg ringer bare til en anden. Det kan også godt være, at du stiller dig op foran en gruppe, og du er bange for, hvad de tænker. Jamen, så sig, jamen, du skal bare vide en ting, det er, at det kan godt være, at du stiller dig op foran en gruppe af mennesker og skal sige noget eller tale foran en forsamling. Men når du sidder for eksempel og kigger på en, der skal op og tale, hvad sidder du så og tænker? Sidder du og tænker, at jeg håber virkelig, de kvarer sig, og jeg sidder virkelig, de får et kæmpe stort minus i min kalender, hvis de ikke er gode nok osv. Det gør man ikke, og det gør heller ingen andre mennesker. Så det de sidder og tænker, det er, at de sidder og tænker, jeg håber, det kommer til at gå godt. Jeg vil virkelig håbe på, at det kommer til at blive rigtig godt, og de klarer den lige præcis, som det skal. Og så sidder de bare og følger med. Måske nogle af dem sidder slet ikke og tænker noget som helst. Det kan være, de sidder og tænker på alle mulige andre ting. Så pointen her er, at husk nu på, at alt her i livet handler om, hvordan vi tolker ting. Fordi du kan også have to mennesker, der bliver fyret på fuldstændig samme tidspunkt.
af samme årsag, men den ene siger, åh nej, jeg er ikke god nok, og hvis jeg ikke engang kan holde mit job her, så bliver jeg, kan jeg nok heller ikke få et andet job, og så må jeg hellere lægge mig hjem under dynen, og så ligge der og surmule og give op på livet. Den anden kan sige, yes, woohoo, jeg tager til Filippinerne, og så kitesurfer jeg, fordi jeg har lige fået løn til de næste 8 måneder, jeg er blevet fyret eller fristillet, og så kommer jeg tilbage, og så får jeg et nyt job, og det skal nok blive rigtig godt. Kan du se forskellen? Det er 2 mennesker, der står i samme situation, men de tolker ting forskelligt. Så husk nu på, at den måde, du tænker på, det er også den måde, du tolker ting på. Det er fuldstændig op til dig selv, hvordan du vil tolke et nej. Men du skal selv være opmærksom på, hvordan du tolker. Du skal selv ind proaktivt og bestemme og beslutte dig for, hvordan du vil tolke et nej, eller tolke, hvad andre mennesker tænker om dig. Fordi det bestemmer du og ingen andre. Heller engang Donald Trump. Så det bestemmer du selv. Så husk nu på, tolkninger, det er den måde, du tænker på, og det bestemmer du selv. Vi ses. Bare gå til den, og så hop ud i det. Nogle gange skal man konfrontere sin frygt, og så finde ud af, at det er faktisk ikke så slemt, som man tror. Så gå til den, og lad nu være med at gå og ærge over en masse ting. Prøv det i stedet for, at det skal nok gå godt. Jeg tror på dig. Vi ses.